Nej, det er det ikke. Det er en ulv! Gå ikke i panik, Norman. Jeg ringer til brandmand Sam. Norman, hent telefonen. Jeg kan ikke, mor. Jeg bliver bare spist. Og så brug brandalarmen. Det brænder ikke, men det er en nødsituation. Knus glasset. Men hvordan, mor? Der er for langt derhen. Hvad ved jeg? Smid noget efter den. Hvis bare jeg havde min fodbold. Så tag den. Den er bag ved disken. Okay. Jeg skal gøre mit bedste. Men jeg har kun ét forsøg. Hey, det er lavprissupermarked igen. Falsk alarm uden tvivl. Den der knægt, han er bare for meget. Mor, Sam kommer slet ikke. Han tror bare, jeg lader som om igen, og nu bliver jeg spist ligesom ham, drengen i historien. Det bliver vi begge. Jeg er bare så ked af det, mor. Det hele min skyld. Jeg startede alarmen. Jeg vil bare have min fodbold igen. Åh, Norman. Det er Sam. Det er Sam. Forsigtig, ellers falder vi. Norman Price, nu må det her høre op. Sig mig, hvad laver I deroppe? Der er en ulv i forretningen. Se, den er bag ved disken. Virkelig, det er ikke for sjov. Det er jo ikke nogen ulv. Det er en ræv. Og den ser ud til at være skadet. Åh, lille stakkel. Hent fangarmen, Elvis. Åh, Sam. Jeg var så bange. Jeg troede ikke, at du ville komme. Vi skal rykke ud på nødopkalden, Norman. Også selvom vi tror, det er falsk alarm. Bare rolig. Der sker ikke noget, min lille ven. Sådan. Jeg lægger lige en forbinding på hans bagben, og så er han frisk igen i løbet af ingen tid. Sam. Ja, Norman. Undskyld, jeg råbte ulv. Det var mig, der satte alarmen i gang. Det ved jeg godt. Men godt, at du indrømmer det. Pas på dig selv. Jeg tror ikke, at Norman vil råbe ulv igen foreløbig. Eller mener du, råbe ræv?